Og så... Han dør nok, så jeg kan få... Hvor er du henne? Og du er der. Ja, lige bag dig. Han looter hans mate. Ham jeg snakker. Der er også en på højre mur. Passiv. En ud venstre. En til ud venstre. Der er højre. Hvor? Fordi er sådan... det er alle de der mur der. Der er en Hassi og en AK-kit. Du kan se læserens. Topmur på bakken der. Jeg har AK. Jeg har 2 AK's. Jeg vil være med lidt længere op. Jeg tror han er på sommerbakken. Oh my god, de er loaded, bro! Vi skal hjem, og jeg har 4 AK's. Jeg er død. Bare se om du kan... Jeg er også... jeg har en bag i nærheden. Der er en bag dig, Og der er en push fra rækken, en pusher fra syver, En ud. En til. Der er en på en mod vores base, der er en på væg. Ja. Så mig her død. Jeg prøver at se om jeg kommer op. Jeg er naked. Han er midter lige nu, ham dør væggen. Ikke vi kan have færdig med. Og han dræbte mig, jeg er død. Jeg har en back mere, jeg prøver at se om jeg kommer lidt længere ind på 7 af. Der kommer en nække fra højre side af 7. Nække på den højre side. Jeg har 5 AK's nu. Der kommer en mere fra højre. Okay, jeg er inde på 7'er, jeg kommer bagfra dig, se om jeg... Jeg ser om jeg kommer med til dig. Ja. Og jeg har... Herinde der er masser af loot, men jeg ved ikke... Er der AK på jorden også? jeg tager det der kit her. Op på 7'er. Der er en venstre rundt, tror jeg. AK død her. Jeg har... Længere væk. Jeg har det her hele her. Jeg er klar til at... Jeg er helt oppe lige. Ja. Headshot 1 til død. Jeg tror vi skal løbe. Ja, det skal vi kraftedeme, mand! Fuck! Bro, jeg har en fuld backpack! Okay, lad os bare. Headshot 1 til død. Men vi skal sådan højere rundt, fordi der er AK-kits kommer fra venstre. Lad os... Shit, foran os. Jeg har ikke nogen mur bare lige. På væggen her foran os, en. Bag os, bag os! Jeg er død. Headshot bag os. Fik du ham der Arctic'en foran os? Jeg fik foran. Jeg har stuk. Jeg prøver at løbe. Har han en væg, Nej. Bare løb, hvis du kan. Bare kom. En til. Her, oppe i bakken. En på døren, en på basen der. Han åbner døren. Over os, eller hvad? Bag os. Over os.